Hej, jeg hedder Ditte Sølbæk, og jeg er chefkonsulent i børnerettighedsinstitutionen MEO. Og det var egentlig Tina Dam fra UNICEF, der skulle holde oplæg om rettigheder i dag, men hun er desværre forhindret, så jeg hopper lige til. Så det bliver med et lille papir og ingen slides og lige før frokost, så jeg håber, I kan bære over med mig. Det Tina hun ville gøre, det var egentlig at sætte alkoholproblematikken i rammen af børns rettigheder. Og det er også det, jeg vil gøre kort for jer her. Det vi gør i MEO, det er jo, at vi monitorerer efterlevelsen af FN's børnekonvention i Grønland. Det vores vidensindsamling har vist igennem årene, er, at 19 af de 54 artikler i FN's børnekonvention lever vi ikke op til. 54 artikler, det er også rigtig mange, og der er rigtig mange, der har svært ved at forstå, hvad det egentlig betyder, det her med konventionen. Der er rigtig mange forskellige ting, man kan dykke ned i. Jeg tænkte, jeg lige ville fremhæve artikel 19 for jer, som handler om at beskytte børn mod mishandling. Den siger, at staten har en forpligtelse til at beskytte barnet mod alle former for mishandling, begået af forældre eller andre, og til at forebygge alle former for mishandling og afhjælpe deres virkninger, når de så er sket. Og det tænker jeg er rigtig, rigtig relevant i forhold til alkoholspørgsmålet. Ikke mindst når vi så sætter det i en kontekst af, hvad børnene selv siger. Fordi noget af det, vi også gør i MEO, det er jo, at vores fornemmeste opgave, vil jeg næsten sige, er at være børnenes talerør. Nu er børnene ikke til stede her i dag, men jeg har taget nogle af deres citater frem fra vores vidensindsamling gennem årene, og det er noget, vi løbende gør. Det var meget vigtigt for os at være i dialog med børnene, og de snakker rigtig meget om alkohol. Der blev nævnt flere gange her i rummet i dag, det her med tryghed, hvor vigtigt det er, at vi skaber en tryg fremtid for vores børn. Her er et barn, der siger, da jeg var mindre, var jeg altid glad, men da jeg blev større, begyndte min far og mor at være fulde hver fredag og lørdag. Sådan er det endnu. En anden siger, jeg ved ikke, hvad et trygt hjem er, da jeg befinder mig meget iblandt druk. Og sådan har vi masser af børn, der udtaler sig på den måde. Omvendt, så er der også børn, som lever trygge liv, og når de så i tale sætter det, så i tale sætter de også fraværet af alkohol som det, der gør det trygt. Der er en 15-årig pige, der siger, hos os har mor ikke arbejde, men vi er godt stillede. Vi elsker hinanden og er glade. Alkohol og euforiserende stoffer findes ikke i mit hjem. Og dem kommer der også mange af, og det synes jeg er meget sigende i sig selv, at man som barn bliver nødt til at pointere vigtigheden af, at det ikke er i ens hjem, for at det er trygt. Noget af det, der også går igen i udtalelserne fra børnene, det er, at alkohol kan være med til at sætte dem i en position, hvor de føler meget ensomhed, eller hvor de føler sig tilsidesat og mangler opmærksomhed og kærlighed. Der er en pige, der siger, jeg får ondt i hjertet, når jeg oplever noget dårligt. Nogle gange græder jeg, men kun når jeg er alene eller er gået i seng. Da jeg var lille, og mine forældre røg hash og drak meget, der manglede jeg virkelig opmærksomhed. Og jeg kunne hive masser af de her eksempler op, men det er egentlig bare for at sige, at børnene kan godt finde ud af at udtrykke, hvad de har brug for. Og de vil rigtig gerne have hjælp. Og de vil også rigtig gerne have, at deres forældre får hjælp. Vi får jo borgerhenvendelser fra hele landet, og det er ikke børnene, der ringer til os længere. Det var det, inden Du Sange blev til for alle. Det er det heldigvis ikke nu. Men vi får rigtig mange forældre, der henvender sig fra hele landet, og de vil også gerne have hjælp. Og de ved godt, at de har udfordringer, og de ved godt, det er svært for dem at tage ansvar, og de vil rigtig gerne have hjælp til at tage det ansvar på sig. Noget vi også kan i forhold til vores lovgivning i MEO, det er, at vi kan søge om aktindsigt i en masse sager, og den mulighed bruger vi ofte, og det gør vi blandt andet også i forhold til de sager, der handler omkring anbragte børn. Og i de sager omkring anbragte børn, vi sidder og kigger på i MEO, vil jeg tro, at i hvert fald 90% af tilfældene har alkohol involveret i høj grad. Og der er blevet nævnt mange sammenhænge i forhold til selvmord, overgreb og det hele smelter sammen i de sager, vi sidder med i forhold til den her problematik.
Og mit budskab til jer i dag vil være at lytte efter, hvad børnene siger. Lytte efter, hvad forældrene siger, dem der faktisk sidder derude og har problemer og gerne vil have hjælp. Den strategi, vi arbejder ud fra lige nu i MIO, hedder ud fra et barns perspektiv, som har sagt det tidligere, hvornår vi begynder at lytte til, hvad vi har at sige til jer. Så det synes jeg, vi skal gøre, når vi nu er samlet så mange kloge mennesker i de her dage, at vi skal lytte til børnene. Vi har givet børnene stemmer sammen med UNICEF videre til en film, der er blevet lavet i forhold til det her seminar. Og jeg tror, at den er klar til at blive vist. Meeqavut siunissamut takorluuppanik neriutinillu ulikkaarput peroriartornermi toqqissisimanissaq pinguarnissaq ineriartorfiusumilu avatangiiseqarnissaq pisariaqartippaat tamannalu meeqqat amerlanerit misigisarpaat inersimasut imigassartortarnerat ajoraluartumik meeqarpassuarnut toqqissisimanangilaq siunissamullu ajoqutaalluni inersimasut imigassamik atornerluisarnerat meeqat inuunerannut kingunerluutiqartartor qangalili oqariartuutiginaqartarpoq meeqat qaduttuaat tusaaneqarnissaminnillu kaumissaaqutaat miiup UNICEF-fillu nalunaarusiaanni atuarneqarsinnaap meeqat ima oqarput inersimasut aalakoораангамик эққиссивиаллиортоқартарпо таманналу тоққиссисиманангиннэрмик пилерситсисарпо навианарторсиунгинниссарпут пааққутаринеқарниссарпут тусаанеқарниссарпуллу писариақартиппарпун ангеоққаакка аалакоортиллутик ассартууккаангата алиасуттарпунга анаана атааталу аалакоораангата сумиффиссақарнеқ аёрпунга кааттарлунгалу ангеоққаакка аалакоораангата ангерларсимаффиппут тоққиссисиманернеқ аёрпоқ ерсисарпунга аали ангеоққаама иллерсортуссаагалуараанга meeqartakka kissaatiminnik oquluttuarnissartik aamma pikkoriffigisarpaat ангерларсимаффик персуттаавиунгитсор ангерларсимаффик эққиссисиманартоқ асанниннэрмик амигаатеқангитсоқ пааққутаринеқарфиусорлу ангеоққаат имернеқ аёртут хассивиллу икиароорнеқ аёртут meeqqat tamarmik toqqisimanartumik ineriartorfiusumik atuqaqissаарfiusumillu angerlarsimaffeqarnissartik pisinnaatitaafigaat naalagaafiit peqatigiit meeqqat pisinnaatitaaffii artikkili sisamaat piginnaatitaaffiit piviusunngortillik inersimasuusugut meeqqat pisinnaatitaaffiisa eqquutitinneqarnissaat pisussaafigaarput taamaattumik imigassap inuiaqatigiinni qanoq inissisimanissaa isummerfiisariaqarparput imigassamillu atornerluineruk kingunerinut qanoq pinaversaartitsinnissamut katsorsaanissamullu isummertariaqarpuut meeqqat toqqisisimanartumik meeraasappata tamanna pingaaruteqarluinnarpo meeqqat tusaaneqarnerat nuna tamakkerluu meeqartatsinnut pitsaasumik allanguinissamut piareersimanerput takutitsigu meeqqat imigassamit innarlerneqanginnissaat ataatsimorluta ulakkeertigu